Jeg er den yngste i en håndværkervirksomhed blandt mange mænd. Og det er måske sådan ubevidst gjort, at jeg har påtaget mig rollen som hende, den søde, pæne pige. Og det er, det er muligvis en af grundene til, at mine kollegaer, de skruer meget op for det perverse, når jeg er til stede. De taler rigtig meget om størrelsen på mine bryster, og de taler om, at de godt kunne tænke sig en mundguffer. Og nogle gange så beder de mig om at bøje mig forover, og så, så stiller de sig bag ved mig og imiterer en eller anden sådan sexstilling. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg er sådan humorforladt eller noget, men